Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af The Journeyman. Vi er i gang med afsnit nummer 3. Og siden sidst har vi spillet et par kampe. Vi har spillet mod VSK Aarhus og Dalum. Vi har vundet 3-0 over VSK Aarhus. En god sejr. De ligger nummer 12, altså på en sidste plads. Og så vandt vi over tabt mod Dalum. Det var lidt skuffende, de ligger nummer 7. Så det var en kamp, vi skulle vundet. Mod VSK Aarhus, der var der en mand, der overraskede. Det var Mads Stefansen. Ja, Stefansen. Han scorede simpelthen hat-trick. Meget overraskende. Satte ham op, så angriber. For lige de andre lidt pause. Og så endte han faktisk med at score 3 mål. Så det var jo fantastisk. Jeg har stadig ikke fundet nogen ny førsteholdsmålmand. Så det er vi stadigvæk på udkig efter. Det kan være, at vi bliver nødt til at vente helt til vinterpausen og måske lege en fra for eksempel FC Midtjylland eller nogle andre. Men vi må se, om vi kan klare os indtil da. Vi stiller op i dagens kamp. Østergaard Nielsen, Jesper Nielsen, Martin Søndergaard på centralt forsvar. Så har vi Rasmus Engemann som venstre bak. Højre fløj, det blev Mads Vang. Feltfælden i midten her, det blev Oliver Sørensen. Og så har vi Asger Buus Sørensen. Og venstre kant, det blev Dion Bund. Jeg kan ikke udtale ham. Nikolaj Bæk Larsen som offensiv og som angriber. Ravel Lopez. Og skal vi lige have taget en bænk med os. Damkær. Dig. Stefansen. Emil Sand. Vi har også nogle forpligtelser over for... Hvad hedder det? Vi skal have minimum 3 U21 spillere med på bænken. Så det har vi nu. Og vi skal spille mod FC Sydvest forresten. Der ligger nummer 3 i ligaen. Ligaen ser således ud. Nummer 3. Og næste kamp efter FC Sydvest, så har vi Jammerbugt. Så det er 2 meget, meget vigtige kampe for os. Ikke, jeg tror, vi går ud og vinder begge 2, men måske en uafgjort og få nogle point. Det vil ikke gøre noget. Vi skal holde fast den her 6. plads, så vi ikke kommer ned i nedrykningsslutspillet. Og vi tror selvfølgelig på sejren. Det skal vi jo. Vi skal tro på den her sejr. Vi gør lige sådan her. Udvide. Så er vi klar. Ingemann med frispark. Sådan. 1:40 sekunder. Asger Buus Sørensen. Med oplæg for Ingemann. Fantastisk. God start. Iversen. Nielsen. Det kan godt frem. Op mod Lopez. Der er ikke rigtig nogen at spille der her til. Asger Buus. Bæk Larsen. Tilbage til Asger Buus. Søndergaard spiller han ud til kanten. Det bliver sådan stille og rolig opbygning. Godt at se. Masser af boldbesiddelse. Vang. Prøv at hætte den. Lidt for langt udefra. Mads Vang. Bør ikke til mere end det. Bør til Jørgensbak. Skal man ind over Bæk Larsen. Ja, god start. Dominerer fra start af. Nu ligger vi i vers nummer 4. Det er jo ganske udmærket. Jeg skal huske på, at ligaen blev delt over 2, så er der et oprykningsslutspil og et nedrykningsslutspil. Så de 6 bedste fra min gruppe kommer sammen med 6 bedste fra de andre grupper, eller den anden gruppe. Kom så, få nu væk. Få det ud. Ej, det tændte lys lige der. Kvik. Ikke når man gør det omvendt. Omvendt. TV. Jeg prøver lige at sætte den lidt anderledes. Super. Sådan der. så dækker han ikke målet i hvert fald. Ja, ja. Ganske fornuftig start. Godt Iversen. Det kan godt være, at vi bare skal Iversen stå. Nu må jeg se, han kan stå. Stadig ikke noget at fejle. Han redder os igen der. Hansen med Jonsbak. Igen redder han. Markus Iversen. Det var dernede. Ikke Mads. Hansen. Det blev noget klumpspil. Slå ud af feltet. Det var godt. Ja, ja. Fint start. Fører stadigvæk. Skal prøve ikke, vi bliver alt for tilfredse. Jeg synes, Sydvest har fået lidt mere at spille nu her. Udmærket. Ej, vi kan godt være tilfredse. Det kan vi godt. Går nok lidt ned balanceret nu. Ingemann. Lopez, han spiller ikke sin bedste kamp lige nu. Godt være, vi skal overveje at skifte den anden indgriber ind. Lopez, okay. Godt være lige godt spark der. Så er det indkast til Sydvest. Stolpen, hold op. Østervig, Tag Lopez ud. Prøver vi med Emil Sand. Jeg har ikke prøvet at bruge ham endnu. 17 år. Lejet hos FC Midtjylland. Vi prøver. Vi prøver. Buus Sørensen. For pokker da. Vang samler op. Prøv at skyde langt ud fra, det er dumt. Vi tager den udskiftning mere. Oliver Sørensen røg ud. Så er Buus Sørensen andet sted for. Så to brødre spiller ind på den centrale. Ingemann. Kom nu da. Søndergaard. Ingemann igen. Søndergaard. Boost. Kom så. Jarv. Endnu. Sand skulle jeg sige. Emil Sand. Buus Sørensen med frispark. Sker ikke så meget. Kom så. Skal der forsvar på nu? Sådan der. Bæk Larsen. Emil Sand samler op. Godt. Eller Bæk Larsen kom ud. Sætter Mads Stefansen ind. Ingemann. Søndergaard. Det skal ikke skyde derfra, altså. Det blev godt nok lidt tæt der. Godt taklet. Røv til hjørnet. Ærgerligt. Godt forsvarsspil ellers. Kom så, Østervig. Ja, kom så. Så er det fremanden. Ja. Buus Sørensen. Og så Vang. Stefansen. Udmærket skud. Han forsøger. Det er jo fint. Det er godt reddet det der. Nå, han er offside. Okay. Stadig godt reddet. Udmærket. Kom så. Lige det sidste. Vi får vores fjerdeplads nu her. Hvis vi holder det her resultat. Kommer til at betyde meget sidste ende. De har altså også mange skud. Det er helt vildt. Jeg tror faktisk, vi stjæler lidt pointene her i dag. Det ser sådan ud i hvert fald. Få det væk. Uha. Der er din baby baggrund. Den må vi lige tage med. Kom så. Buus Sørensen. Sådan der. Det skal bare sådan til at gå. Sådan. 1-0 sejr. Det er udmærket. Vi fik sejren, det var det, vi kom efter. Og så ikke så meget mere lige at sige til den kamp der. Vi holder dem. Holder dem hen. Meget forsvar, men det er jo godt nok. Så har vi Jammerbugt i næste kamp. Og den tager vi da selvfølgelig med. Og ja, det kommer til at blive godt. Jammerbugt, vi er alle favoritter. En lille favorit. Hvis vi kan få udbygget lidt. Altså Middelfart ligger nummer 1 med 31 point. Hvad har vi de andre grupper? Helsingør med 34. Langt foran Brøndshøj og Slagelse. Ja, vi må se om vi ikke kan indhente noget mere. Det tror jeg godt vi kan. Selvfølgelig kan vi det. Godt. Vi er tilbage lige om lidt med næste kamp mod Jammerbugt FC. Så hæng på. Og så er vi klar. Godt. Så begynder vi at gøre klar til næste kamp, som er mod Jammerbugt. Her i anden division. Og mit hold sidder ikke så godt. Vi vandt jo lige før en god sejr. Ikke så overbevisende, men vi vandt dog, trods alt. Vi har lige spillet en venskabskamp, en træningskamp mod Holstebro. Lige for at få nogle af de her spillere, som ikke blev brugt så meget, lidt i gang. Så vi kunne holde nogenlunde form. Så Jammerbugt, og de ligger nummer 2 i øjeblikket. Vi faldt til en 5. plads. Han sejr over Jammerbugt, det blev lune rigtig godt. Vi skal bare afstand ned til 7. pladsen. Markus Iversen på mål. Lars Østergård, Jesper Nielsen. Og så tænker vi skal have... Damkjæren er ikke klar endnu. Rigtigt. Vi tager Martin Søndergaard. Ham der... Lærgaard ikke klar helt nu, så vi tager Rasmus Engemann. Mads Vang og Oliver Sørensen. Asger Buus, det er jo stort set samme opstilling, som vi har kørt med til videre. Det kunne faktisk godt være på venstre kant. Jeg tror, jeg prøver ham Mathias Andersen i stedet for. Han er træt. Så blev jeg jo igen. Så blev det Nikolaj Bæk og helt op foran igen. Ravel Lopez. Sådan der. Hvad skal vi have mindst? En målmand. Emil Sand tager ud. Ja, så bliver det. Sådan. Så vi kan fortsætte den lille stime, vi havde. Kom så, tror på jer. Så. Det blev en svær kamp. Det er ikke nogen tvivl om. Godt besøg på Sparkersen Ty Arena. Tidligere LærpytterStadion, som det hed i gamle dage. Ja. Iversen. Ud til Jesper Nielsen. Skyder langt frem. Jeg ved ikke lige, hvad han prøver at ramme der. Jeg tror faktisk, vi skal lige se. prøver lige lidt tidligt indlæg i stedet for. Ja, sådan. Udmærket mål. Vi fortsætter. Det er godt. Det så godt, det startede meget, men alligevel så man ikke spiller så godt. Fra flinkebenet må han lige leve med. Straffe. Asger Buus Sørensen tager. Kan vi komme op på 2-0? Det var ikke helt godt, det der. Bæk Larsen med hjørnespark, der går ud til mål. Skidt, at der ikke kommer ud af det. Brandstraffe og hjørnespark, det... igen. Skal spilles. Spil. Skyd selv. Han er hoppla lige nu. Jesper Nielsen. Lopez. Det er godt nok. Perfekt. Ja, vi klarer lidt nu. Gavranovic. Victor Ellmann. Ja, okay. Sådan der. Det ser fornuftigt ud. Kom nu. Ja. Jeg plukker den bare væk. Udmærket. Okay, fint nok. Det er ganske udmærket. To et halvleg. Jeg skal bare lige fortsætte nu. Så vi kan blive ved. Alman. Godt forspil. Rask lægger den ind over. Søndergaard. Okay, hvad gør vi? Jeg ved godt, han spiller godt. Vi sætter Mathias Andersen ind i stedet for. Og Mads Vang sætter vi Jeppe Mæhlen ind i stedet for. Jeg tager de her lidt udskiftninger. Vi kan ikke bruge det samme hold hele tiden. Det skal være lidt rotation en gang imellem. Kom så. Ingemann. Vi stopper lige. Sådan der. Emil Sandsen. Østergaard. Ligger den over. Du er tæt på. Rigtig tæt på. Godt. Kom så. Vi fører stadigvæk. Det er altid noget. Stefansen. Simpelthen. Østervig. Kom så. Skal ind over. Kommer han der. Bæk Larsen. Det ser udmærket ud, jo. Gør det rigtig godt. Kommer op på en fjerde plads. Ikke nogen forventning om vi skal rykke op i hvert fald. Men oprykningsgruppen skal vi da stadig i, tænker jeg. Det kommer vi også. Det skal vi nok komme. Men lidt forstærkninger i transfervinduet. Lidt leje fra Midtjylland. Nogle unge spillere. Så der tror jeg faktisk, vi har holdet. Straffespark. Nej. Okay, det er skidt. Så ser vi lidt til sidst. 2-2. Ah, det var ikke det, jeg håbede på. Så Lopez afsted. Ah, okay. 30 sekunder. Kom nu. Frem. For delen der. Skal man forspille. Åh. Bust Sørensen. Iversen. Går du bare for op for pokker. Ja, okay. Jeg tror, det bliver 2-2. Vi får et point. Måske. Nej, det gør vi. Et point. Ej, det var stress, når vi brændte straffespark. Ja. Sådan det. Men vi har Ringkøbing og Næsby i to næste kampe, og så tager vi Vejgaard AB i næste afsnit, hvor vi også lige ser på et transfer, hvad vi måske lige skal forstærke. Og så er vi klar igen til den næste halvdel af sæsonen, inden vi også skal over i noget oprykningsslutspil forhåbentlig. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Kan I have det godt. Hej.